Hej, så er det en ny og dejlig dag. Jeg vlogger i dag. Sille er her. Manager Sille, og det er fordi i dag der sker der noget helt vildt crazy. Jeg skal optræde i Vild med Dans. Vild med Dans, så vi er på vej derover. Klokken, den er allerede, hvad er klokken lige nu? 11. Så I kan godt se det tidligt, hvis man skal lave prøver og sådan noget. Jeg glæder mig sygt meget. Sille, hun skal også danse. Jeg danser rigtig godt. Du skal danse. Og Julia Sofia er der. Det er derfor jeg får lov til at komme og optræde i dag, fordi Julia, hun spurgte, vil du komme og synge Emoji? Og selvfølgelig vil jeg det. Så skal I bare hjem og se Vild med Dans. Vi skal optræde i aften. Hvad skal du lave? Vi skal synge. Okay. Vi prøver at få flere folk til at se Vild med Dans, men det er flest ældre mennesker, der ser Vild med Dans, så nu kommer min fanskar bare til at gøre sådan her. I alder? Kommer an på, hvordan du synger. Det må vi se, om det ender helt vildt galt, eller om det kommer til at gå godt. Ja, vi ringer faktisk, fordi Albert Dyrlund er her. Nu er vi simpelthen kommet ind, og det er kæmpe enormt. Men, nu skal vi vise jer noget crazy. Albert Dyrlund, Vild med Dans, lige der. I kan se det. Vi har ikke løjet. Det er real. Come in. Eller på lidt vand, jeg skal lige... Hej og velkommen, kom indenfor. Hej. Så her der har vi lift, det er backstage. Jeg har fået min egen computer, de har stillet her. Og jeg skrev til dem, at jeg skulle have slik, der var sort. Altså lakridser. Kom. Tættere på, Sille. Her. Jeg bedte om til min backstage, jeg skulle have kort over København. Hvor er vi, Albert? Vi er der for helvede. Frederikssundsvej. Det er vi ikke. Det her, det er du søgerne. Så vi sparer til at gøre os lækre. Men det, der er allermest crazy, det er lige om lidt, der skal vi ned til prøverne og øve med band. Og prøv at høre, det her, det er første gang, jeg spiller live på live fjernsyn med band. Så jeg er en smule nervøs. Vi håber, det kommer til at gå, fordi Sille, hun skal også synge. Er det rigtigt, Sille? Jeg sang kirkekor, da jeg var barn. Altså, min manager, hun kan alt. Men der skal vi bare ned og øve, så vi ses dernede. Nu er vi kommet ned, og nu skal jeg simpelthen optræde, jeg får nogle in-ears i ørerne. Jo, lige nok. Og hvad størrelse var det, de var? Large? Large plus. Er det fordi, du siger, jeg er store ører? Nej, det var det rigtige mandeører. Rigtige mandeører, du. Det er den her, jeg skal have. Det glemmer mikrofonen. Den her, den går amok. Eller må jeg få den her? Nej, ikke i dag. Okay, men... ikke i dag. Anden dag, fordi jeg kommer igen og optræder en anden gang. Maske. Lukker de fint nok til og sådan noget? Ja. Godt. Så kan du skrue op og ned. Okay, ja. Du synger ikke selv? Nej. Men prøv at kigge her, hvad han har her. Jesus. Alle er her. Hans stativ, Albert. Nej, jeg tænker bare her. Det her, de sidder og venter, når de danser. For nu er det altså virkelig vild med dans. Jeg kan se, at det var. Så det er allerede lidt i gang. Ham, der sidder dernede, han hedder Torben. Og også endelig, hvis der er noget et eller andet, der bare lyder dårligt eller sådan noget, fordi det er min første sådan rigtig... Velkommen til. Optræder med pange. Ja. Prøv at få det mere quick step. Ja, helt klart. Stem dig, så skal vi op igen. Det er klart, vi hører det for mig. Yes. Hey, hey. Første akkord. Okay. Ja. Så er I noget her, eller hvad? Motor. Ja. Det store bane, der er gang inden, det bliver pissegodt. Ja. Yeah. Bliver det godt, Sille? Det bliver så godt. Vi håber, vi gør det godt i aften. Haha, så er lige stået der. Se det der V. Du skal have et billede der. Jeg har lige optrådt, eller vi lader lige generelt prøve. Jeg synes, det gik mega godt. Vi har god fornemmelse. Tager du billedet, Sille? Hvad siger du, Sille? Det er Hall of Fame. I kan se, Clemens har været der. Så lige om lidt er der mig, der kommer op og hænge. Hold nu kæft noget hår, mand. Er du sindssygt nice? Må jeg mærke det? Ja, selvfølgelig. Hænger Julie her? Hun er der. Så har vi Julia. Jeg lover jer for, lige om lidt er det mig, der kommer op her. Så har vi Røde Løber. Så har vi Kasper Christensen. Så har vi Frank Varm. Simon Juhl, han er rød ud. Iben Jejle. Ret lækker. Men lidt for gammel til mig. Hedder hun Britt? Ej. Gode Hans Pilgaard. Nu skal vi hen til Julia. Vi tror, hun er her. Vi aner ikke, om hun er her. Hun bor der. Altså, hun bor herinde. Hun er her. Skal vi ikke bare være herinde og så... Hun er i kostymprøve. Okay, kom, vi finder hende der. Ej, jeg står jo nøgen. Julia nøgen, så der må vi ikke lige gå hen. Hold da tjek, det er Backstreet Boys. Er det? Ej. Jo. Det der er jo ikke Backstreet Boys. Hvem fuck er det så? Rasmus Brohave. Er det Morten Mønster? Hvem er det, du snakker med, Sille? Hvem er Morten? Hej Morten, sig hej til vloggen. Hej, Albert. Det er mig, der skal i Vild med Dans. Det er mig, der skal shine. Hvorfor skal du ringe og forstyrre? Jeg har også behov for lidt mediestrøm her. Hvis jeg tager en t-shirt på, hvor der står Morten Mønster, aftaler vi så, jeg får... Du ved, der er 1 million, der ser det, Morten. Jeg tænker faktisk, at vi lige finder ud af noget, når du lige slukker kameraet der. Okay, skal jeg slukke kameraet? Okay. Albert Dylan, som Gulday siger. Wild Mel Dam. Der er 1 million, der sidder og ser Vild med Dans. Det er så mange mennesker, ikke? Du ved, hvis jeg fejler. Så vi håber ikke, jeg fejler. Smid lidt like, så giv i hvert fald mig held. Så nu, Albert, skal vi ned til danseprogrammet med Frederik og Julia. Det er nu, okay. Nu skal vi ned til Julia. Vi skal gennemgå med dansen. Hej, Julia. Hej.
Vi skal ned nu. Ja, skal nå, I skal ned og øve med os. Emoji Man! Hey! Emoji Man! Hey! Held og lykke i aften. Tak lige over. Nej. Skal I også optræde jer? Jeg håber det. Jeg kom på skateboardet, og så har jeg bare sagt, du ved, er der et ledigt spot? De har nå, sagt, det er ikke sikkert, du kan være med nu. For det. Jo, der, det kommer an på, hvor meget jeg kan lyst til at betale for det. Okay, shit. Men det kan være, jeg kan synge andet værre til din sang. Ja. Kan vi lige se på? Vi kan snakke om det. Ja, vi gør det. Så nu. Ej, så skal vi have indiøsten på igen. Hvad var det, du sagde, jeg havde igen? Store plus ører. Er vi klar, Julie? Vi skal danse quickstep. SMS'e, eller hvad de skal? Vi skal starte med at sende emojis til hinanden. Okay. Og så sender vi en dance-emoji, og så er vi sådan, oh my god. Og Julie, du har jo lovet, at du skulle have en emoji-kjole på. Ja, den er i hvert fald gul. Det bliver godt første gang, jeg nogensinde optræder med liveband. Jeg mødte den lige ud til frokost, de sagde, du var god. Jeg betalte mig også lige 20.000 for at sige det, så. Jeg kan ikke engang sige, at folk skal stemme på, jeg kommer først op om noget tid. Men hvis Julie og Sofie også går videre i aften, så husk at stemme videre på hende. Ja, tak. Sille, hvad er det, du lige har fået at vide? Jeg må invitere min mor til min middag. Og jeg lige får lov til at invitere Mr. Krille, så han kommer måske. Mr. Krill, er vi klar? Ja, vi er mega klar. Vi er så klar. Og så siger vi slow. Christina Dyrlund. Christina Dyrlund? Ja. Nej, det siger mig ikke noget. Er det din kone? Det var en, jeg gik i klasse med i 5. klasse. Gentofte. Han har gået i klasse med en, der hedder Dyrlund, og jeg kender hende ikke. Okay, gør det nu. Hvad så, friends? Hvordan synes I, det gik? Sweaty. Det gik op i sveder, mand. Mm. Fælles krammer. Prøv, det bliver så godt. Vi skal lige have et trin. Slow. Hop. Sille, vi forstår aldrig det dans. Vi kan prøve. Okay, Sille, du kan godt lade lave det. Ja. Oksefrikadeller. Hvad siger du? Oksefrikadeller. Rød hummus. Gurk. Rød peber, sorry. Prinsessalat. Så kan du prøve. Okay, det er alt det, der er. Ham er, han er glad. Du skal spise noget mad. Ja, du skal ikke filme mig, mens vi spiser. Hummus. Det er simpelthen hyggekrogen her i Vild Med Dans. Alban. Hvad? Gå ind og blive barberet. Hvad snakker du om? Ja, du ser tjusket ud. Du klæder lige her for sådan helt skarp. Man kan mærke, at du ikke lavede Vild Med Dans før. Ja, okay. Altså, jeg skal barberes. Det tænker jeg, du skal. Der er tid til dig nu. Er det dig, der barberer folk? Ja. Okay. Den her. Sådan. Ja, det må du faktisk gerne tage. Så bliver vi barberet. Det er pis godt. Hvad hedder du? Mohammed. Kæft, for det godt. Sådan, så får vi taget det. Og så vi skal den lave. Hvad siger du? Jeg synes, det er flot. Så flot. Det er godt, det der. Det er fandme godt, det der, Mohammed. Tak. Jeg elsker dig. Måde. Ej, ikke lige på den måde, men skal du have sådan noget hårdt her? Ja, skal jeg. Så lader vi Julia være. Jeg skulle lige ind og se, hvordan det gik. Kan du ikke lige ind og følge mig på Instagram? Kæft, hvor det godt. Gud, hold da kæft, der er bare. Må jeg nok sige. Så er der bare tøser, der skriver til mig derude. Ja. Jo, jeg har jo veninder, der sender dig snaps. Og de er 30. Plus. Så har jeg været kjole på. Jeg har en stor emoji nu. En stor emoji. Men nu skal vi ned og tage et Instagram-billede. Ja. Så er jeg kommet tår. Fede sko. Du har taget en emoji med? Ja, den var her. Fanden med. Jeg er med. Hvad så? Ja, jeg kom med. Hold nu kæft. Sang nummer 6. Lige de sagde, at det kunne de godt. Så er du med nu? Jeg er med. Herfor bliver det godt. Liga og Alfa Dyrlund. Kan jeg vide, hvem vinder? Jeg også to. Hvad mener du med vinder? Der må da være en vinder. Hvordan kan man vinde? Vi skal bare ind og optræde. Hvis vores par går videre, så har vi jo vundet. Hvem er os er bedst? Nu bliver det en konkurrence. Ja. Kører for os, mand. Ja. Synes en, den er der. Jeg kan lige ud til dig. Ja, ja. Så skal han også optræde. Hej. Hvor var han? Er du klar, Julia? Er du ikke nervøs? Altså, det er lige om lidt. Lige om lidt. Nu laver vi generalprøve, og så går det bare amok. Jo, jeg er nervøs, men man bliver altid nervøs. Så jeg tror kun, det er godt at være nervøs. Ej, der har vi dig jo! Albert, min ven. Du skylder mig 1000 kroner. Ej, kan vi ikke lige tage den igen? Du er nødt til at være normal, når jeg kommer over, forstår du? Okay. Du, hvad laver du? Jeg prøver at være sådan en gangster. Du er ikke gangster, du er fucking Rasmus Nør. Er det ikke alle de unge? De vil gerne have Rasmus Nør, det lover jeg dig for. Skal jeg bare være mig selv? Ja, bare dig selv. Hallo. Der er du! Hej Albert. Hvad så? Jamen, jeg skal synge til Vild Med Dans sammen med dig. Jeg troede kun, det var mig, der skulle synge, men så fandt jeg ud af, at Lige også skulle, og... jeg skal synge, og... Det er Rasmus Nør, og hvis I ikke kender Rasmus Nør, så har han lavet alle de gode gamle sange. Jeg er så glad for min cykel. Jeg er nervøs. Det fungerer ikke. Kan vi ikke... du kører gangster igen. Du ved, det fungerer bedre. Det er bedre, ikke? Ja, det er bedre. For helvede. Men du skal optræde og... Jo, men altså, du prøver at snakke om alt muligt, men du skylder mig 1000 kroner. Hold nu kæft. Kan jeg kalde Raji? Raji? Raji. Det er kun mine bedste venner, der kalder mig Raji. Albert skylder mig 1000 kroner. Hvis jeg ikke ser ham igen, nu er det 1500. Det gør jeg sgu ikke, men... 1600. Det er Rasmus Nør. Kæft, Albert, kom. Hvad? Se, der er kjoler, mand. Du skal godt kigge på kjoler. Altså, Rasmus, han er virkelig gået ind i en rolle nu. Den vil være god til dig. Ja. Lige cool igen. Kram lige Rasmus Nør. Han vil gerne kramme dig. Kram. Hej. Fordi Albert, han er just. Julie også. Er du også det? Ja. Rasmus Nør, han har været lidt væk i nogle år, så han... Han er virkelig tisse, så jeg bliver nødt til at smutte, men det var rigtig hyggeligt. Ja, okay.
Hold nu kæft, man. Ja, så... Nå, men, jeg er sgu ked af, at hun lige... Tror du ikke, der var en grund til, hun smuttede? Og hun blev generet. Hej, hej. Det gør mig lige lidt mindre nervøs, at der også er andre, der skal synge. Så er der flag. Så er det lige gør. Vi går lige ind og ser, hvordan de har det. Hvad så der? Er I fresh? What up, man? Hvad så? Hvad? Jeg vidste godt, han skulle, være her. Rasmus. Jeg ved ikke. Jeg har overhovedet ikke hørt, at han skulle komme og spille. Jamen, jeg troede, det var os to, der skulle spille. Var det ikke kun os? Han har været underlig over for mig. Hvad har han? Jeg går way back med Rasmus. TV3 fest. Ja. Så prøvede vi begge. Jeg vidste så ikke, at han var i gang med at score de ved deres. Du kan lige putte et billede af hende ind her. Så jeg prøvede jo også. Score hende? Det var pinligt. Det var. Jamen, han var rasende. Han kastede med bord og stol. Jamen er I uvenner nu, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, fordi han er bare, du ved... Har han sagt noget? Han sagde, at jeg skylder ham 1000 kroner og sådan noget. Okay. Ja, jeg stod der inden andre. Godt. Det tror jeg det ikke, jeg gør. Jeg vil fandme ikke fuck med ham. Jeg vil give ham jo dig, fordi han er... Altså, man skal ikke fuck med Rasmus Nørre. Det er meget stærkere, end han ser ud, ikke? Altså, det er han. Er det stærkere mig? Det tror jeg. Fuck, hvor nøjer, mand. Du skal også spille det. YouTube. Hej, hvad så? YouTube... Altså, hvis jeg skal sige noget, ikke? Jeg gad dem også godt at være sådan en YouTube-stjerne der. 150.000. Ja, ja. Det kan man i Europa være. Ja, ja. Vildt inden. Kan du huske, hvis nu jeg siger TV3-fest? Det skal du ikke snakke om. Prøv at det. Jeg har begyndt at snakke om TV3-fest. Det skal jeg ikke. Det her, jeg har ikke sagt. Jeg har glemt det. Nu er det. Okay, ja, hvis må vi ses. Jeg prøver at du, jamen, du tager ham. Du tager ham. Ja, tager ham. Vi ses. Hygge af. Det er herinde at sige, og hvad du plejer at sige til mig? Store ører. Hey, vi er klar. Han skruer op for mit kæmpe øre. Faktisk er, vi laver hver dag, når vi ikke står op, hvis det er sådan glamourøs en fredag aften. Kunstneren hedder Albert Dyrlund. Alt jeg fik var en kys i nat i København. Men du løb hurtigt, fik dit nok igen. Så var lige en optræde. Var det godt, Sille? Det var så godt. Men bortset fra det, der sad der kun 100 mennesker, hvor lige om lidt, vi har lige fået at vide, at det er 1,5 millioner. Der ikke noget pres. Så ja, det bliver fedt. Kan I huske, jeg sagde tidligere, Krille han må få lov at komme med? Så nu skal vi hente Krille. Nej, vi skal aldrig. Krille han aflyst, fordi han skulle være sammen med kæresten. Der er du, Malik! Direkte fra Venedig. Når du lige kommet hjem. Malik han er seriøst flået hjem. Det var heldigt, at Krille, at du lige nåede flyet. Krille ikke skulle have været med i dag. Ja. Altså, jeg... Hvad? Men lige hvad er der, mand? Jeg vil ikke bare sige, at Krille han skulle have været her, så... Prøv at høre, nu er det dig. Nu er det vildt med dans. Så er lidt med til dig. Hvad er det, du tager med? Smuglet colaerne med. Helt fra Italien. Så Malik han kommer lige med cola fra Italien. Tag den! En lyserød spand. Det er for sindssygt. Hans Pilgaard. Jeg elsker ham. Fucking Esbjørn. Jeg står. Albert Dyrlund. Malik. Robert Dølhus. Og det her er dit lille rum. Nå, I er blevet venner igen, eller hvad? Så vi tog sgu lige en omgang. Han gav mig 1000 kroner. Du sagde også, det var mig, der skyldte dig 1000 kroner. Du skylder mig nu jo. Ja, vi er gode. Skylder du mig jo. Vi er venner igen. Hvad har du lavet på trøjen? Jeg har sgu da spildt. Hvad? Du har brugt dig selv som tallerken? Ja, hvad så? Det var måske fordi jeg fik aftensmad, og det gjorde du ikke. Ja, tak for det. Ej, hvad lige hold nu op. Jeg kommer direkte fra Venedig, uden noget at spise. Ej, hold kæft. Det er sgu rigtigt. Det er, at det er lidt øve, fordi Malik han må ikke gå med ind, hvor vi andre er. Han må kun blive her, fordi han er gæst. Ja, det har du ikke lige sagt. Hold du bliver her, Malik, prøv at høre. Jeg kommer ud til dem lidt. Vi ses. Nej. Nogle af jer, der har set ham der YouTube, køder fucking, han er bare gået, mand. Hallo, Rasmus, jeg er her. Du har afleveret dig til fucking penge, mand. Hvad er det? Ja, jeg skal bare have... Vi har en aftale. Lov at låne 500.000 kroner tilbage. Men skal sgu da ikke give dig noget for... Hvad skal jeg give dig 1000 kroner for? Det er fordi, jeg gav dig 500. Du har sgu da ikke givet mig nogen penge, mand. Jeg gav dig 500. Nu det. Jeg gav dig 500. Jeg tror, vi skal ud og lave... Vi skal lave billede eller sådan noget. Det der YouTube der. I har jo stået Guinness rekordbog i det længste hår nogensinde. Hvor meget shampoo har du proppet i håret på? To af de der to. Ja, hvor lang tid har det taget? Det har taget 5 år. Jeg skal ind og være med i en livestream nu. Det bliver grineren. Og jeg har nemlig her, man kan også lave jeg er også i gang her. Der er en vlog. Hej vloggen. Jeg skal ind og optræde lidt. Jeg glæder mig mega meget. Har du næver på? Det bliver helt sindssygt. Altså, jeg har bare glædet mig hele dagen, men... Angry Birds! Lige nu der gætter vi emojis. Og jeg gætter den her. Det er et hjerte. Og en, der skriver, så det er et kærestebrev. Fuldstændig rigtigt. Ej, var det rigtigt? Ja. Prøv her vloggen. Jeg har lige vundet den her. Se hvad jeg fik, Sille. Ej. Jeg giver den til Malik. Han gør det. Jeg skal ikke. Malik! Jeg ved godt, jeg har været nar, og du har skulle stå herude. Jeg har stået her i 3 timer nu. Det eneste, jeg har... Overdrivelse, Malik. Du har stået en time. Jeg har været en dårlig ven, så derfor... En gave fra mig til dig. Hvad er det her? Så får du ikke ondt, når du sidder. Kom, sæt dig der over hjørnet. Kom. Se her, så er der vand. Og vil du være Malik, så klarer du lige dig selv. Jeg skal ind og optræde nu.
Hvorfor er det, jeg skal sidde op? Skal du det? Jo, jeg skal op. Hej, hej. Jeg skal sidde her. Ja! Hvad laver du? Du danser, eller? Ja, nej, jeg roer. Men jeg var med i showet. Når du røg ud? Ja, så, så kan man se, når der er en, der røger ud, hvordan man så har, og ham her har det rigtig dårligt. Nu hopper jeg simpelthen i make-up'en. Bliver lækker. Nu får jeg mig se, når jeg kommer ud igen. Så har jeg fået make-up. Hvad synes du, Mohammed? Klar til i aften. Jeg er klar til i aften. Det er lige om lidt. Jeg glæder mig sygt meget. Jeg er lidt nervøs. Og så er jeg okay. Ja. Jeg vil bare sige held og lykke til dig. Jeg tror, jeg sunger herinde 5-6 gange, og jeg kan huske min første gang. Der blev jeg også rigtig nervøs og sang falsk, og det gik ikke så godt med et par røg. Nå, okay. Så ja, okay. Så ved du det. Så får man nerve på. Nå, for pokker. Nå, ryger vi på YouTube, du. Held og lykke til dig også. Første gang, han optrådte her, der røg hans par ud. Hver gang Rasmus han optræder her, så ryger de ud. De kalder ham det Death Singer. Ja, ja. Hvis dit par ryger ud, Albert, så er det slut med din karriere. De vil aldrig tilgive dig. Men altså, du skal ikke være nervøs. Fuck, man. Ja, tak. Yay! Vi sidder og ser det lige om lidt. Hello. Så er det nu, Julia. Så er det sgu nu. Så er det sgu nu. Hold kæft, vi håber, det kommer til at gå godt. Eller om fire danse, ikke? Men ja. Eller om fire danse. Jeg kan ikke lade være at smile. Jeg skal smile rigtig meget, den her dans, ja. Men det er sådan, det kommer meget naturligt. Jeg smiler lidt til dig så. Og det er godt. Vi bliver så gode. Held og lykke. Tak. Emoji. Så var der emoji. Jeg er sgu stolt. Altså, farmand, han er stolt. Det er så godt. Rasmus! Nej, jeg må ikke lige nu. Rasmus! Hvad synes du? Om hvad? Min sang. Jeg har lige optrådt. Var det fedt? Okay. Jamen, jeg hørte det ikke. Jeg var lige på klokken. Okay. Kæft, du klarer det godt, Daddy. Hvor satan da. Det var sindssygt, det der. Jeg tænkte overhovedet ikke på noget tidspunkt, der var 1 million, der sad og så det der. Så det er fint nu, at jeg har sat dig derude. Ja, ja, jeg har siddet og hygget dig. Det er sgu da en øl til den gamle. Er det i stedet for de 1000 kroner, eller? Ja, det er. Jeg har hørt faktisk nogen, der snakkede om dig. De stod sådan helt flok. Hun var godt nok fed, ja. De sagde, jeg var fed. De sagde, at ham der Albert, han var godt nok fed. Det var godt tyk. Ja, nå, tyk, ja. Ja, det. Så. Du sagde det sgu da også. Det var faktisk første sidst. Yes. Det er okay. Alt var det, han er god nok. Han er fed. Jeg sender dig en emoji. Og din veninde synes, jeg forlægger. Hvor er du blevet fuld, din gamle støder? Okay. 3, 2, 1. Det er mørkt, når vi står op. Og koldt, når vi går på job. Er det koldt? Er det det? Jeg har fået nok. Vi står med kraften. Sluk. Det er hittet. Der er mange, der ikke ved, at det også var Rasmus Nørre, der skrev 1 million med Jomo. Hold nu kæft. Jeg har tjent 1 million. Er det fordi, du tjente 1 million der? Hvad? Er det tændt lige nu, eller? Ja. På dig selv. Jamen, jeg vil bare have, at du synger nu. Nu er det slut. Ja, men okay. Du får 15 minutter. Men tak for i dag. Du skal ikke, du siger ikke det. Nej, se, det er pisse godt ud, Victor. Sådan er det. Det er Rasmus Nær. Skal han ikke have den igen? Oh my god, friend. Så er vi simpelthen færdige. Det har været et fantastisk eventyr. Julie Sofia røg ud, og det gjorde hun ikke. Det var stor, fed joke, hun røg videre. På grund af jer, fordi I stemte. Julias eventyr fortsætter, men mit, det slutter her. Det var så dejligt, du gad at komme og spille. Jeg synes, det har været så fedt at have dig med. Det var så dejligt, jeg måtte. Tak for det. Ja, god aften. Rasmus Nørsmuld, noget at snakke med ham? Jo, jeg krammer ham. Følge krammer han, ja. Husk at smide et stort like. Vi ses, vi skulle lige vloggen. Hej.